Velkommen til denne lille demonstrationsvideo, der viser, at vi har udarbejdet lønskabeloner, der kan overenskomstfortolke i forhold til ATK og ATV-overenskomsterne. Det betyder, at vi kan overenskomstfortolke på taxi, turist, flex og rutekørsel med forskellige input, såsom tidsregistreringsfiler, faste vagter eller ved manuel indtastning af start- og sluttider. De forskellige lønskabeloner findes både til timeansatte og fastansatte. I dette tilfælde har vi en vognmandsforretning med Flextrafik, som kan udlæse lønfiler fra deres tidsregistreringssystem. Indholdet for denne fil lægges ind i første faneblad i lønskabelonen. Start- og sluttider med mere ruller nu ud på de næste faneblade, som et tidsregistreringsark for de enkelte chauffører. Normaltimerne skal nu fordeles, og der skal tildeles eventuelt fravær. Som I kan se i de lille felter, så er tiderne fra registreringsarket kommet automatisk herover. De hvide felter i arket er der, hvor man kan taste, og i det her tilfælde skal vi have fordelt normaltimerne, det vil sige, at vi taster her. Og der er tale om en 5-dages uge, så han kan få 8 timer mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, 5 timer fredag. Ugen efter får han 8 timer, tirsdag er syg, kommer vi lige tilbage til, 8 timer, 8 timer og 8 timer. Herude kan I se, at der nu er op på 32 timer for ugen, det vil sige, at der mangler 5 på den dag, hvor han var syg. Alt fravær tastes op i det øverste, det her tilfælde om tirsdagen, 5 timer ændrer. Så skulle fortolkeren klare resten for denne chauffør, så vi går videre til 2001. Chauffør Jens Jensen 2001 kører på 6 dages uge, det vil sige, at han kan maks have 7 normaltimer. I denne her uge, der har han om søndagen kørt om natten, det vil sige, at vi skal være opmærksom på den times overarbejde, der er fordelt, den skal flyttes herned til overtiden mellem kl. 1 og 6. Taster 1 hernede, så flytter den det selv. Vi skal lige have pillet lidt ved normaltimerne her, den skal pilles ned på 4,5, flytter den selv overarbejde ned, så ender han på 37. Samme gør sig gældende herovre. Om søndagen skal vi have pillet halvanden time af, taster 5,5, så er den nede på 37. Så er chauffør 2001 færdig, og vi går videre til 2002. Chauffør 2002 har desværre været syg i hele perioden, så der går vi op i fraværsregistreringen om mandagen og taster 8 timer, 8 timer, 8 timer, 8 timer og 5 timer, 37 til samme i uge 2, 8, 8, 8 og 5 timer. Og det var chauffør 2002, resten klar for fortolkeren. Over til chauffør 2003. Chauffør 2003 har haft ferie hele perioden, så det er op at taste her, 8, 8, 8 og 5 timer, 37, og et sammen her, 8, 8, 8, 8 og 5. Og så er lønnen gjort klar for 2003. Når lønnen er gennemgået, printes tidsregistreringsarkene og udleveres til chaufførerne. Herefter kan I gå over til lille faneblad, der hedder nøgletal, og herinde kan man se fordelingen af de disponerede timer, blandt andet i procent. Resten af fanebladene er data til lønsystemet. Lønskabelonen sendes til os, hvor vi laver den endelige lønseddel med videre. Du er meget velkommen til at ringe eller skrive til os, hvis du vil vide mere om vores lønskabeloner. Tak fordi du kiggede med.